Kan du fortælle lidt om, hvordan Birfus er som skildpadde? Altså nu hun er en aktiv lysestodder, og altså nu, det er sjældent, vi har en lang samtale, hun er meget stille. Men ellers så kan hun kan godt lide at kravle lidt rundt, og altså hun har lidt en mørk side. Hun sniger sig op for folk, når de mindst venter, der bider dem i ting. Sådan nogle ting, og så... Har hun nogensinde bidt dig? Ja, det har hun et par gange. Så hun påstår selvfølgelig, at det var provokeret. Jeg siger, at det er, fordi hun er aggressiv, ikke? Det kan godt have noget at gøre med nogle af de stoffer, hun tager, tror jeg. Vi tror, vi er kommet problemet til livet, men det er svært at holde styr på, hvad hun laver, når jeg ikke er hjemme. Så det er et tillidsforhold mellem en mand og sin skildpadde. Ser du dig selv som misbruger? Hvor mange år har du misbrugt? Og hvad siger Anders til det? Sara, jeg kan forstå, at du ikke har det så godt med Birfus. Jeg synes bare, den er så klam. Hvad er det, der gør hende klam? Altså, man ved ikke engang, om det er en pige. Altså, det er jo en blanding. Den hedder enten Birgit eller Sofus, eller kønsforvirret, og den er unormal, og den spiser kød, og... Moments just might find their way into my dreams tonight, but I know that they'll be gone when the morning light sings or brings new things. For tomorrow night you see that they'll be gone too. Too many things I have to do, but if all of these dreams might find their way into my day to